Nye ordre, mænd. I fortsætter til FernGully, og I skal være fremme i morgen. I morgen? Det ved jeg ikke, om vi kan nå. Så må I bare give den en skalle. Dobbeltvagter. Ingen pauser. Ingen pauser? Og sørg for, I har masser af olie. Forstået. Vi giver den sømmet. Du, Tony. Ved du, hvad det vil sige? Ja. Yeah. Fede overarbejdspenge. Hvilken mirakuløs opfindelse. Nu er jeg ved at have styr på den. Jeg tror faktisk, vi ender med at blive sjælebrødre. Giv mig et strint. To er flot. Hvor giver det godt. Sol og snavs. Skidt og møg. Oliepøl og kul. Sort røg. Slam omkring mig. Slam sat i skred. Kom og elsk min giftighed. Jeg ser mig rundt på hver det lille væsen. Jeg æder alt. For jeg er ikke krisen. For griske menneskevæsner går altid med på råd. Nu skal vi fælde den her jammerlige skov. Og den maskine, de har med, er bare sagen. Nu kan jeg puste til selve dommedagen. Vemmelig brun, syg og regn, siler ned som tidens tegn. Slam omkring mig, slam sat i skred. Kom og elsk min giftighed.